Det er bedst, når du sætter. Batteriet er tomt. På bane 1 har vi sagt mange tak til Trine Krydstrid og Pluto, som startede en læsning 1 baneklasse. Klokken 11 går vi i gang med CNC 80 hest, fra der er vores første rytter på banen, Katja Bav, og hun er startet klokken 11. Og CNC 80 hest er en D-klasse, og sponsoreret er Storsmå. Træk vejret. På bane 2 siger vi mange tak til Katrine Kønt og Carlsen. Næste rytter skal være en af Gitte Jensen, og vi beder alligevel Maj Rysling om at holde sig klar. Det er også meget godt, det der. Kom den ikke for langt den? Det var perfekt. Jeg tror ikke så meget, de kommer til at lave den. Det skal bare halvvejs ind. Det var altså ikke så skidt der. Ej, de er altså hammergode, hans